det er slut med at ryge og kværne andre tobaks- og nikotinprodukter i sig i skoletiden. Men hvad skal du så bruge tiden på, når du ikke må ryge? Selv tak, her er en guide. Nummer 6, rottepind her ligger i skolegården, Klaas. Kæft, hvor hjerne nøjeren, mand. Hvad fanden skal jeg så lave i stedet for, mand? Måske du kunne bage et 19 meter langt surbrød? Slå mig i ryggen, et pær for fanden, tag forslag, mand. Vi ses. Hey, hallo, Klaas. Du må sgu da ikke suge hostekviste længere, mens du er i skole, jo. Er du særlig? Kæft, hvor hjerne pisset, mand. Ja, så må jeg jo kede mig ihjel, jo. Ja, nej, du kunne måske klippe alt græsset med en venstrehåndsaks, mens du lærer portugisisk. Lad mig være et sinds klasse forslag, mand. Klasse, vi ses. Klaas, du står vel ikke og suger en røgkæft? Fald med jo, jeg gør. Ah, det må du sgu ikke længere, du. Det er slut, jo. Er du seri? Kæft, hvor hjerne psyko, mand. Så kan jeg lige så godt stoppe i skolen. Ja. Eller nej, du kunne faktisk i stedet for bygge en snemand, som du kan kalde Lars, og se ham smelte ihjel, mens du jonglerer med hundefoder. Du redder ædermæppe min dag med et så hjerne klasse forslag, mand. Vi ses.